Midtjysk Halebygge er en 46 år gammel virksomhed, som jeg har været så heldig at stå i spidsen for i de sidste 17 år. Og vi bygger erhvervsbyggeri over hele Danmark. Igennem de 17 år har virksomheden gennemgået en stor udvikling og er vokset både på omsætning og på medarbejdere. Kraven til virksomheden er generelt, kan vi sige, er nu om dagen, at det stiller store krav til, at man egentlig får fokus på sine medarbejdere med henblik på både efteruddannelse og at de bliver skolet til de rigtige ting. Og det er egentlig både for at fastholde medarbejdere og dygtiggøre sine medarbejdere, kan vi sige. Og derfor lavede vi for 3 år siden en vækststrategi, som egentlig har fokus også på bæredygtig byggeri, og det har været en af de vækstparametre, som vi har puttet med ind i vores vækststrategi. Det går egentlig fint i tråd med, at vi i 2021 byggede en ny domicil, den som vi står i nu, som egentlig er et lavenergibyggeri, som lever op til de bedste energikrav, der egentlig findes. 2020A, som er en af de bedste energidokumenter, man kan få. Og så samtidig med, så lever det faktisk op til de LCA-krav, som egentlig først kommer her i 2025, men det har vi allerede klædt på til. Og en del af strategien har faktisk også været, at vi så fokuserer lidt på at være lidt foran på andre parametre, og det er jo så blandt andet ESG, som Dorte har arbejdet med. Og det er egentlig for, at vi gerne vil være lidt på forkant i forhold til den udvikling, som vi ved, der kommer. Konkrete ESG-indsatser i år har først og fremmest været færdiggørelse af vores første ESG-rapport, hvor vi er blevet klogere på dataindsamling og på vores egen butik. Så er vi i gang med at udvikle vores egen bæredygtighedsordning, som bliver sådan en super light udgave af øvrige certificeringer, der findes, men skal hjælpe vores bygherrer til at tænke bæredygtighed ind i byggerierne. Det, der gør os nok allermest stolte i år, det er vores engagement i styregruppen i Aulumilen, som er et erhvervsfællesskab sammen med Ungevejledningen i Herning Kommune, som har til hensigt at få alle unge i arbejde eller i uddannelse. Det er jo ikke sådan, at vi går og tænker på det i dagligdagen og synes, at vi gør noget særligt. Vi gør, hvad vi kan, hvor vi kan. Men det er jo ikke sådan, at vi så også er rigtig stolte af, at vi er blevet nomineret, og det giver os bare endnu mere blod på tanden til at gøre endnu mere for bæredygtighed.